Hey! Hold dog kæft! Det var da utroligt! Naboer. Skal de nok holde deres kæft? Hvordan fanden skal jeg nu falde i søvn? Hej og velkommen til morgennyhederne. Vi sender fra Uby. I dag har vi noget meget vigtigt på programmet. Som I nok ved, er der startet en zombie-apokalypse. Og ingen ved, hvad der er sket. Og vi har heller ikke haft tid til at efterforske sagen. Så prøv at overleve eller lade være. Og det var for det øjeblik, jeg fandt ud af, at jeg aldrig nogensinde skulle gå i skole eller ned og handle. Så jeg må hellere komme i gang med at pakke min ting, så jeg kan begive mig ud på mit livs største eventyr. Jeg må ikke glemme mine solbriller. Jeg fik pakket min Montiagos i en lille lægetaske. Og vigtigst af alt, min matematikbog. Ej, det var bare for sjov. Solcreme, det bliver da snart sommer. Og jeg fik taget mit mest vigtige udstyr på. Nu måtte jeg være klar. Eller det troede jeg i hvert fald, indtil det gik op for mig, at en McDonald's ikke kan køre rundt under en apokalypse. Og er det så overhovedet det værd at leve? Det tror jeg ikke.